Hos Bøsøe og Strand Feriepark får I en ferie i skønne omgivelser med masser af aktiviteter for hele familien og god mulighed for fordybelse og ro. Hos Bøsøe og Strand Feriepark kan I overnatte på mange forskellige måder. Vi udlejer nemlig flotte og nye campingvogne med alt, I har brug for. Og så har vi moderne og flotte mobile homes og dejlige hytter. Mange bliver så glade for deres campingvogn, at de ikke vil slippe den igen. Derfor tilbyder vi i samarbejde med SK Caravan, at du kan købe campingvognen med hjem, så du kan bruge den til de næste mange kommende sæsoner. Vores femstjernede campingplads ligger på det sydlige Fyn. Her kan I glæde jer til en masse sjov i vores tropiske badeland med flere forskellige rutsjebaner, ligesom I også kan plaske rundt i vores udendørs vandland. På pladsen finder I også flere legepladser og en rosenhave med udendørsspil. Vi har også egen privat strand med sydlig charme og strandbar. Her kan I solbade dagen lang på gratis liggestole, imens ungerne leger ved vandet. Glæd jer til en uforglemmelig ferie i skønne og hyggelige omgivelser. Her er der plads til afslapning, sjov og masser af socialt samvær. Vi står klar til at give dig og din familie en ferieoplevelse i særklasse. På gensyn på Bøsøe Strand Feriepark.